Med udgangspunkt i Kangerlussuaq, eller på dansk Sønder Strømfjord, var den danske rejsegruppe på i alt 13 personer i sidste program ude for sammen at opleve og hakke i indlandsisen. Med sin mægtige tykkelse på op til 3 km tog isen pusten fra de fleste i teamet. Vejret og snemængderne kunne den store firehjulstrukne Mercedes ikke helt klare. Og da den ikke længere kunne forcere snedriverne, måtte den i stedet for vende om til den gamle base, Old Camp. Aftenen før den store slæderejse prøvede alle rejsedeltagere grønlandsk skintøj og pakkede andet tøj i de rigtige varianter. Slæderejsen kom endelig i gang, og alle fik indfriet deres forventninger. Selv hundene elskede at komme ud på isen og afsted. Nu går rejsen op i fjeldet med alle 5 slæder, der tilsammen har 72 ivrige og glade hunde spændt for. Slædekuskene holder hundene i gang, der elsker at arbejde og løbe i sneen. De 13 danske gæster læner sig passivt tilbage og nyder turen og naturen. Men når det går stejlt op ad bakke, må både fører og gæster hoppe af slæden. Hundene stopper på grund af det ekstra pres, det er at skulle hive slæden op ad bakken. Og når bare nogle få hunde stopper, så følger resten efter. En hundeslæde med udrustning og passagerer vejer næsten 500 kilo. Når det går ned ad bakke igen, kan man faktisk ikke bremse slæden. Derfor er det vigtigt at holde sig godt fast, for hundeslæden hopper og danser i den høje fart. Normalt bliver alle siddende på slæden, men hvis hundeføreren vil holde farten lidt ned, kan han hoppe af og stille sig på disse kæder. Når de presses ned i sneen, går tempoet lidt af slæden. I et spand på 12 hunde er det svært at styre, hvordan hver enkelt af dem placerer sig. Men her vil slædeføreren have en af hundene ud at trække til højre, for at finde et sted til den, hvor den arbejder mere og bedre. Man kan også bruge pisken til at dirigere hundene på plads med. Hvis slæden glider ind i hundene på vej ned ad bakken, kan de komme så slemt til skade, at nogle af dem må aflives. Og hundene ved godt, at slæden kan være farlig, når de løber nedad. Så derfor løber de hele tiden hurtigere og hurtigere. Selvom hundene ikke kigger bagud, så kan de høre slæden nærme sig. Derfor sætter de hele tiden farten op på vej nedad. Det her. Ja, det er helt sikkert. Man skulle bare holde godt fast nogle gange, fordi så gik I pludselig ned af. Ellers så faldt man af, hvis ikke man holdt med. Og lige pludselig så lidt bumser over en sten. Jeg tænkte bare, det er sjovt. Jeg har aldrig nogen forestillet mig, at jeg skulle få lov at opleve det. Det er bare sjovt. Jeg synes, det er en fantastisk oplevelse, det her. Det plejer bare sådan noget, man ser på film. Det er simpelthen... Jeg lever med naturen heroppe i allerhøjeste grad. Man begynder måske ved at forstå grønlænderne på en eller anden måde her. De er det frie folk. Lige nu der er det ved at klare lidt op, og solen er fremme fra himlen. Så nu er det rigtig, rigtig flot vind. Når man kører derudad, så ser man på naturen. Og det er det. Og så kobler man fra. Det er lige præcis det, jeg synes, der er så en af de fantastiske ting ved at være herude, det er, at man kobler fuldstændig fra fra den hverdag, man nu kommer fra. Og det her nyt. Nu mangler vi 25 km så fremme ved vores mål, som er kanocenteret. Og det er gået rigtig godt indtil videre.
Det, der gør, at vi stadigvæk kan køre, selvom det blæser og fyrer, det er, at der ikke er, det er ikke ret koldt. Så havde det været minus 20 grader, og som det stormer her, jamen, så havde vi ikke kørt videre. Så bliver man her rent sikkert. Men når vi ved, at der er en hytte om halvanden time kørsel fremme, så er der ingen problemer, og så fortsætter vi. Mødt noget snestorm på vejen, eller på vores vej, og ned over nogle tilfrostede søer, der har det sust virkelig godt. Så der sørger man for at skifte side i retning, så man har ryggen mod vinden hele tiden. Det her skindtøj, det her så virkelig upåklageligt, så jeg har overhovedet ikke frosset. Ja, tværtimod, så lige så snart man er ved siden af slæden og løber lidt, så begynder man at svede. Klokken 17 er alle hundeslæderne vel fremme ved hytten efter 7 timer på farten. En lille gruppe bliver sammen sendt ud for at hente is fra den sø, slæderne lige har kørt hen over. At smelte isen er den eneste måde at skaffe vand på. Først skovler man det øverste snelag væk, for det har hundene jo lige løbet på, og dermed kommer man ned til det frosne vand i ferskvandssøen. Man bruger en økse til at hakke isen op med, inden den lægges i en sæk og bæres hjem for at blive varmet op. 10 liter løs sne bliver kun til en enkelt liter vand, og derfor er det bedre at samle is. Jeg tror, vi skal have en af dem over, for man kan næsten ikke sløve den. Selv en relativt enkel ting som at hente vand kræver samarbejde, når man skal leve og overleve i den barske natur. Der går en halv time for de tre, før isposen er fyldt. Der skal meget energi til, før isen bliver til smeltet iskoldt vand, der så skal varmes op til kogepunktet. Og så var der ikke engang is nok i posen, til der kunne blive vand til alle. Så senere måtte nogen ud igen for at hakke is op af den frosne sø. Hundene har løbet 60 km i dag, og nu spejder de længselsfulde efter, at deres hundefører skal komme med maden. Altså, vi kan mærke på hundene i starten, at de var lidt trætte, fordi vi bruger dem så meget hver eneste dag. Man kører sådan cirka 10-13 km i timen. De kører jo mange kilometer om dagen. Men sådan lidt efter de er startet, så begyndte de ligesom at humøret komme op igen. Så var der slet ikke noget igen. Så kan de klare de her 60 km i dag. Nu får de ingen spæk. Det er ret varmt i dag. De fik en stor stykke valrushul i går. Så får de bare godt i morgen, når vi kommer hjem. Hvad med morgenmad? Ja, det får de. De får kun en gang om dagen. En lille gruppe på 6 rejsedeltagere forbereder sig på at skulle sove i telt. Den forudgående træning med at sætte teltet op, gør det lidt lettere. Skal vi ikke lukke døren, så det ikke blæser ind? Alt proviant, også hundemaden, bliver fragtet med på slæderne. Aftensmaden til det sultne og trætte rejseteam er færdiglavet før turen begyndte, og medbragt i poser, lige klar til at varme op. På en af de 5 slæder har deltagerne sammen med hundeføren Johanne forberedt aftenunderholdningen. Så den vil vi gerne synge for jer. Bidak uma, bidak uma, iteri, sianabalubok, sianabalubok, bim bam bum, bim bam bum. På de 3 hundeslæder kan man med al tydelighed se, at det har sneet og stormet hele natten. Men da solen glider op i horisonten til en blændende solopgang, er vejret stille og smukt. Og i tunnelteltet er der så småt ved at komme liv i soveposerne.
Hundene har sovet ude hele natten i den kolde sne. Man kunne måske tro, det er synd for dem, men deres pels er så kraftig, at de slet ikke ville kunne holde ud at sove indendørs. Om natten lægger de sig, så alle deres ben er dækket af kroppen. De ruller sig helt sammen, så de kan stikke snuden ind under halen. Temperaturen har den nat været nede på omkring minus 20 grader. Hvordan er det sovet? Ja, altså sådan lidt spredt. Drengene har sovet meget godt. Hvorfor er det, pigerne ikke er så ordentligt? Det er fordi drengene de snorker helt exceptionelt. Solen skinner jo her til morgen, så jeg tror, det bliver en rigtig flot dag. Så det bliver dejligt, hvis vi kan komme til at se lidt i dag i morgen. I går der gik det jo sådan meget med hætten ned over øjnene på grund af stormen. Så jeg glæder mig meget til at kan se landskabet. Hvordan har oplevelsen indtil videre været? Man finder ud af, at man er lille. I forhold til naturen og til verden. Og ja, men man er en lille skabning i et stort skaberværk. Det finder man ud af her. Altså, man vil nok blive bange for det hjemme, når man sådan ser to hunde, der begynder at slås, men det gør de jo sådan hele tiden her. Man skal ikke være bange for hunden. Og dem, der har hundespandet, de går jo bare lige ind, og så siger de, wow, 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 og så slår de lidt en fisken, og så er den ballade færdig. Men det er de næsten nødt til, så bider de jo hinanden. Nå, men nu er de klar. Så ved du hvad, Vibke? Det er mere at holde sig til, end Vibke, når de kører. Hytten forsvinder hastigt i det fjerne, solen skinner, og udsigten på første parket på slæden er himmelsk. Hundepisken fungerer som slædeførens dirigentstok. Det her, det er jo ikke bare en millionudsigt, det er en milliardudsigt, det er helt sikkert. Ja. Jeg tror, det er lige så godt at være på paradis. Det må være lidt bizarre, tror jeg også. Måske lidt lunere, men udsigten tror jeg er den samme. Men så er der ingen slanger. Nej, det er rigtigt. Der er ingen slanger her, det er rigtigt. Ja. Man er heller ikke vant til den ro, altså. Der er en utrolig stillhed jo. Altså, bortset fra hunden, kommer de ind. Hvis man fryser og har kræfter til det, så kan man springe af og løbe lidt ved siden af slæden. Det giver hurtig varme.
Mens hundene fletter ind og ud mellem hinanden, bringer det smukke vejr humøret helt i sky hos de rejsende på hundeslæderne. Og på Johannes slæde bliver sangen fra aftenen før genopfrisket. Amitou swak. Amitou swak, var det sådan? Vi hører sangen igen. Bitaguma. Det var den rigtige første, ikke? Ja. Bitaguma. Bitaguma. Iterit. Iterit. Sianabalubok. Ja. Sianabalubok. Bim bam bum. Bim bam bum. Nej, det var dog dejligt. Ja. Det er en pragtfuld oplevelse. Det er en skøn lise for sjælen. Det er ren meditation at være herude i naturen. De flytter lidt meget rundt i dag. I siger, at hvis du har gamle hunde, så flytter det ikke ret meget. Men hvis du har mange af de her unge, som ikke rigtig har rigtig fundet ud af, hvor de skal være hen, så flytter de meget rundt. Jeg har 5 nye hvalpe med her. Er der ikke nogen anden, der er venner? Det er tit de samme. Det er ligesom, I siger, at hvis de er 2 brødre, hvis den anden er ved at overtage med kraftmæssigt, så skal den anden lige gå med efter den. Og så kan den faktisk også gå hen og blive bedre, den anden, der har været tyklen af. Et ideelt hundespand er normalt på 12 hunde, men på den rejse har Johanne flere unge hunde med, der skal læres op til at trække en slæde. Foran slæden har hun derfor lige nu 16 hunde. De unge har ikke ligesom de gamle deres faste pladser at trække på, og derfor skifter de meget plads og får filtret træktoven ind i hinanden. Ned ad bak, hvor hastigheden kan komme op på 40 km i timen, har nogle af de unge hunde lidt svært ved at finde ud af at holde sig både fri af snorene og holde trit med de andre hunde. Det går rigtig godt. Det er fryser minus 15, og der er høj sol og næsten blå himmel. Den nødkørsel, vi lige kommer fra, det er så en af de spændende. Men nu her om cirka en halv times kørsel, så kommer den helt store. Der er cirka 20 minutter, hvor vi kun kører ned ad bakke. Og den slutter så brat, hvor vi skal ud over landbrække. Og det bliver spændende at se, hvordan folk tager den. Det er bare smukt at køre rundt heroppe. Vi har cirka halvanden time hjem, og så kommer alle indtrykkene først på folk, når man sidder derhjemme og ved en tur under bruserne. Bamse, jeg gik her. Illy betyder til højre, og Eve betyder til venstre. Med jer. Hvordan har I det? Vi har det nok. Det er fint. Men man, nu bliver det koldere, kan man ja, høre. Ja, vinden er begyndt at komme. Vinden begynder at komme nu. Ja. Bamse. Naja. Dommer, sweet jer, vil du sige, Danny? Tamme, frem. Ja. Tamme. Slædehundene i et af de forreste spand er løbet hver sin vej rundt om en kæmpe sten, og de bliver nu gennet tilbage til de andre hunde, så slæden kan komme forbi. Antella! Antella! Det har været rigtig, rigtig, rigtig fedt at køre ned nedkørsler. Det går helt vildt hurtigt, og lige pludselig er der bare dyb sne, så man hænger sådan lidt ud til den ene side. Det er rigtig fedt. Det kan man næsten ikke beskrive. Det kommer lige nu. Gør så væk! Da vi kørte ud fra kanocenteret her i morges, der var det simpelthen det smukkeste vejr. Solskin og helt klart og næsten vindstille. Og indtil videre så har vi simpelthen haft en fantastisk flot hjemtur på slæden.
Det har simpelthen været over al forventning. Alt det, vi ikke kunne se i går på grund af groft føre, det har vi kunne se i dag og nyt naturen til fulde drag. Når man nu kører derudad, så jeg vil ikke engang sige at fokusere på noget, det er, man suger bare til sig. Al den friske luft og de flotte fjelde, og så får tankerne, jamen de får sådan set frit løb. Den lange nedkørsel er begyndt. Johanne har stillet sig bag på slæden for at bremse den lidt, og hun prøver at få hundene til at sætte tempoet lidt ned. Slædeførerne har kun deres stemme og pisk til at styre hundene med, og derfor har de ikke mulighed for at manøvrere præcist udenom sten eller andre ujævnheder. Det går hårdt ud over slæderne, men de er bundet sammen med snore og ikke svejset eller sømmet. Derfor er de meget fleksible og kan give sig efter ujævnhederne. På grund af den ujævne kørsel er det meget vigtigt, at al oppakning er suret omhyggeligt fast, så slæden hele tiden kan bevare balancen. Det var skægt. Det gik bare stærkt ned, ja. Men vi holdt ved, så vi faldt ikke af. Var lige ved? Ja, han vil skride af, fordi han sidder på det glat sæde der. Det er med at hælde sig til de rigtige sider. Det var skide skægt. Men jeg er jo veteranen her på holdet, men vi kan sagtens holde til sådan en tur. Det er noget helt andet end en chartertur her. Det kan slet ikke sammenlignes. Jeg har jo på charter, vi var på Kreta og Gran Canaria, Tenerife og Tunesien. En tur i Florida også, men det her, det er simpelthen toppen af alt. Det kan kun anbefales. Det sidste stykke fra fjellet ud til søen kaldes for landbrækket. Her støder land og vand sammen. Når det fryser, kommer der ophobet is ved søbredden på grund af skiftende høj- og lavvande. Skrueisen kan blive til høje isklodser. Og det er så vanskeligt at passere landbrækket, at man er nødt til at gå til fods og hjælpe hinanden over isen. Slæderne bliver kun trukket af de erfarne hunde, der kender forholdene. Passagen af landbrækket gik godt, og hele ekspeditionen kom ud på isen vellykket. Teksterne, de passede nok ikke rigtigt, men jeg fik bare lyst til at synge lidt. Tilbage i Kangerlussuaq får hundene fri og ser tilfredse på, at slæden kommer på plads. Det at kunne få almindelige mennesker til at komme med på sådan en tur som det her, det kræver lidt overtalelse og lidt energi for at forklare dem, hvor flot og udfordrende det egentlig er. At tage til Mallorca i 14 dage og ligge på en strand og nyde solen, det er også dejligt. Men at opleve naturen på en helt anden måde ved at køre med hundeslæde, mærke de kræfter, naturen de lægger i, og som bestemmer over os, når vi kører, det er en stor oplevelse for rigtig, rigtig mange mennesker. Og de glemmer det aldrig, det er helt sikkert. At se kuskene arbejde med deres hunde, som de på en eller anden måde har fået et forhold til. Et forhold, som vi andre nok ikke sådan lige umiddelbart kan sætte os ind i. Det er egentlig fascinerende at se, hvordan de dels kender hver hund. Og vi kan se, allerede på 2 dage kan man opleve, at der er forskel på hundene. De har måske en personlighed ligesom alle os andre. Og den er kuskene jo helt inde i, den hundens personlighed. Så at se, hvordan kusken takler de her problemstillinger og små konflikter mellem hunden og sådan nogle ting, det synes jeg har været morsomt at følge med i. Helt personligt, så er det her element, som jeg føler mig til rette i. Og det er det her element, som jeg ønsker at koble fra i og holde ferie i. Frem for sydens sol og varme osv. Det er jeg ikke til.
hvor jeg nok må sige, at den her, den kommer til at stå i høj kurs, når jeg sidder og ser fotoalbummen igennem. Så har det været en stor oplevelse. Så er det sidste dag, og den moderne hundeslæde i form af en snescooter skal også have en tur. Scooterne har motorer helt op til 100 hestekræfter, og det giver en acceleration fra 0 til 100 km i timen på ca. 3 sekunder. Snescooterne trækkes af et lavebælte bagtil og styres af et par ski foran. Skindtøjet fra hundeslædeturen er også skiftet ud. Jeg har overlevelsesdragt på, så du kan slet ikke mærke vinden, når der er varme i håndtagene på snescooteren. Så det er overhovedet ikke koldt. Det er meget koldere at køre på hundeslæde. Du bruger alligevel mange kræfter på sådan en her, selvom man sidder stille. Og så, jamen altså, der er jo snebanker hele vejen ude på fjorden, så man får nogle gode rusjeture med lidt flyver. Det her, det er jo adrenalin hele tiden. Og hundeslæde, det er lige så meget naturoplevelsen, og det at være sammen med hundene. Altså, formålet med den her snescooter, det, i hvert fald på den tur, vi var, det er et adrenalinkick, fordi at den kan køre 180 km i timen. Og så jamen, fyldt med hop ude på fjorden, så det er bare tungt lige i munden og så afsted. Den gamle militærlejr, der tidligere var amerikansk, fungerer nu som vandrehjem og indkvartering af eventyrrejsende. Det er nærmest blevet en tradition, at tipien i midten danner ramme om en rigtig grønlandsk hyggeaften. En aften, hvor de gode oplevelser fra Kangerlussuaq, indlandsisen og ikke mindst slæderejsen bringes frem. Så skal vi lave en grønlandssang, fordi der er jo ikke noget ved at komme ind i isbjørnebukser, hvis ikke man kan synge en grønlandssang. Ja. De 13 tog til Grønlandsland med K.P. Hansens rejser, for han var gammel Siriusmand, en hundeslædens kejser. Hey ho, hey ho, hey, på gensyn vi siger tak. Hey ho, hey ho, hey, til Kangerlussuaq. Oplyst med de er sjove på væg, var Kim en held blandt visse. Han lignede dog med overskæg en lille frosse nisse. Hey ho, hey ho, hey, på gensyn vi siger tak. Hey ho, hey ho, hey, til Kangerlussuaq. Te, kaffe, varm kop, saftevand, en skarp bemærkningsgruppe. Det hele Mia er klar kan, total survivalgruppe. Til slut vi sænger takken hid til slædekusk og old camp, og skåler for deres gæstfrihed, en ægte grønlandsk gold champ. Hey ho, hey ho, hey, på gensyn vi siger tak. Hey ho, hey ho, hey, til Kangerlussuaq. Tusind tak!